da vi kom under Skyland og til indland indflyvningen, så vi hele Isefjorden oven i købet tog bag. Jeg skal bare tage nemlig. Det var fedt at sidde herude. Tak. Godmorgen. Så vågner jeg op her, og i går der kom Julie Bertelsen, så nu er vi faktisk to til at præsentere det, to sprækstylemeister. Der vil jeg så sige, det er fantastisk, når man også lige får den grønlandske side med, så er alle bare fuldstændig med. Er det hårdt, Julie? Kun for smilemusklerne. Jeg har ikke lavet cirkus før, men som barn var jeg i cirkus, ja. Her i Grønland, når Cirkus Arena var her. Og det kan jeg tydeligt huske. Hey! Og resten af cirkus også. Ja, de kører med alle harpenguttet til i aften. Jeg er jo hjemme, og jeg har været her masser af gange med alt muligt. Sang og musik og skisport, men ikke lige med cirkus. Hvorfor siger du ja? Hvad ved du ved det? Jamen altså, det er jo sådan meget... unsafe. Altså, vi har ikke lavet prøver. Vi har ingenting. Vi gør det jo bare. Ja, jamen altså, det er jo fordi, det er sjovt. Altså, for mig er det også seriøst ud af comfort zone, ikke? Fordi det er jo ikke bare cirkus heller, ikke? Det er på grønlandsk for mit vedkommende, og man kan altså ikke bare lige oversætte alt, hvad du siger, Bubber. Så det bliver sådan lidt med bind for øjnene, og så prøver vi os frem, men altså, det er jo også sjovt. Nogle gange skal det ikke være så planlagt. Nogle gange så skal man bare hoppe ud i det, og så ser man, hvad der sker, ikke? Og, ja. Prøver man noget nyt. Det er vigtigt. Du skal nok gøre det. Ja. Men det er jo en anderledes måde at lave cirkus på. Men ja, ved du hvad? De har en fest. Helt sikkert. Og prøv at høre. Jeg kan jo huske det som barn, ikke? Det er så fedt, når der sker sådan noget. Det er så anderledes. Det er jo noget, man vitterligt aldrig har set før. Og det er så mærkeligt og mystisk og fedt og fascinerende på en og samme tid. Altså, det vil jeg aldrig glemme. Og jeg tænker, at hvis jeg kan være med til at give den oplevelse, hvilket jeg er ret sikker på, at vi kommer til at gøre uanset hvad. Så, altså, så er den jo allerede hjemme der. Så kan, de jo ikke, så kan vi ikke fejle. Ses i aften, Julie. Vi ses i aften. Woohoo! Det er sgu rimelig stejlt, det her. Jeg tror sgu ikke, det var så sindssygt. Altså, det er jo nærmest bjergbestigning. Det her er sgu natur, det her. Her er så fint. Altså, virkelig. Det er jo altså bare natur, det her. Hele vejen igennem. Nu er der 3 timer, til vi har forestilling, så jeg tænker, nu går jeg altså en tur her langs kysten, og baggrunden herude, det er udmundingen af Isfjorden, som vi lige fløj hen over. Og så kan man se her byen. Byen. Vi landede i sindssyg hule, den der deroppe. Jeg har hørt en hval. Den er selvfølgelig langt væk, men man kan høre det sindssygt tydeligt her. Det er sgu lidt vildt at kunne stå her og bare fornemme det der bosbad, der bare lige ryger op. Og kan høre det så tydeligt, og alligevel er det bare så langt væk. Men at vide, at de der kæmpe dyr bare svømmer rundt derude. Det er så vildt, det her. Altså, når man snakker om, at man er bjergtaget af Grønland, og man er totalt vild med det. Jeg forstår udmærket godt, at det her, det er noget specielt. Altså at gå her for foden af sådan en fjord her, der udskiller det ene isbjerg efter det andet. 150 meter høje er de højeste, og de bliver bare ved med at blive sluset ud. De ligger her og gået faktisk på grund som skibe, og når de så smelter lidt mere, så bliver de så løsrevet og måske bliver banket i små stykker, og så begynder de så og flyde ud i vores oceaner. Og lige præcis her, der sker der det, at på 24 timer, der kommer der så meget isbjerg, så mange liter vand, at de rent faktisk på 24 timer kan dække hele New Yorks vandforbrug på et år. Det er vildt. Altså, der er det jo, man føler sig bare som en lille lort. I virkeligheden.
i den her kæmpe, kæmpe mæssige natur. Det er klar. Er du klar? Ja, jeg er klar. Det er jo lige præcis, som det her det skal være. Der er ikke nogen motor, så man kan ikke køre den der trapez op og ned, som man normalt ville gøre med motorkraft, fordi den simpelthen er for tung, motoren, til at tage med hele vejen herop til Grønland. Så er det rugbrødsmotoren, og det er præcis sådan her, man så må gøre det. Ved håndkraft, der vejer ikke så meget med flyveren. I mål, tror jeg. Og der var helt proppet. Hvordan gik det? Det gik godt. Jeg passer på, at det bliver kørt ned også. Det gik rigtig godt. De var glade, og de var friske, de var med, og jeg synes også, vi var gode. Og ja. Artisterne var gode, og stemningen var god. Alt var godt. Kunne du lide det? Og skulle du passe på, at det faldet ned i grøften? Ja. Jeg synes, det er både sjovt, men det er også hårdt og udfordrende for mig, fordi det er altså, det er ud af comfort zone, ikke? Og jeg skal sgu aktivere lidt mere alligevel i kroppen og hjernen, end jeg måske lige plejer, når tingene er sådan lidt mere rutinepræget. Ja, og så også med mit danske og dit grønlandske, og det hele ligesom skal passe, ikke? Og gå op, og du skal også sørge for, at jeg ligesom forstår det sidste, så jeg... Tak for i aften. Tak for i aften. Smukt her. Godmorgen. Så bliver det simpelthen tredje dagen. Nu skal vi så videre og skal stoppe her alt for tidligt. Og jeg kan se ind igennem mit vindue her, at det er solskin. Og så vil jeg også lige vise dig. Ej, udsigten her. Prøv at se. Sikke en dag var, altså hold kæft, vi er uheldige med vejret. Ja, det er det bedste. Det er køligt, det er frisk, der er sådan lige lidt bid i vinden. Jamen jeg elsker det. Jeg går helt i spåner på den fede måde. Jeg er godt mærkelig på det. Er det ikke rigtigt? Jo. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er sådan, man har både lyst til at grine og græde, men det er på den gode måde. På begge sider, altså. Det er bare så dejligt. Hvad gør det ved dig, Grønland? Jamen, jeg ved det ikke. Jeg er jo, altså... Jeg kommer jo hjem, og så er det bare alle mine barndomsminder. Alt fra steder og byer og mennesker til lyde og dufte og... Ja, naturen. Jeg kommer hjem, og så er der et eller andet i min sjæl, der bliver glad. Hvor er vi nu? Vi er i Sisimiut. Det er ikke her, jeg kommer fra. Jeg kommer fra Nuuk jo. Ja, også oppe lidt også fra Nordgrønland, men mest i Nuuk. Sisimiut er Grønlands næststørste by. Der bor lige knap 6.000 mennesker, og der er bare sket så sindssygt meget. Der er de flotteste naturstier og de flotteste nye bygninger, der er kommet kulturhus. Og så er det jo også en slædehundekultur, og det elsker jeg. Jeg håber lidt, vi møder nogle hundevalpe. Det er det bedste. Næsten. For der er sket en anden vild ting. Prøv at se. Kan du se, hvad det er? Det er hestehøm. Ja, og så tænker man, hestepær i Grønland, det giver ikke meget mening, vel? Gør det ikke det? Nej, slet ikke. Det er fuldstændig malplaceret, den vildeste. Man kunne kun drømme om det, dengang jeg var barn. Men der er en bestemt hesterace, der godt kan klare sig herop. Jeg har selv en, men han står i Danmark. Og det er islandske heste. De er her i Sisimiut. Og jeg har lige spottet dem ude i horisonten, så... Nu har jeg ikke mere tid, for nu skal jeg over til hesten. Der er da fed natur at ride i hvert fald. Ja, sindssygt. Hold kæft, mand. Jeg elsker heste. Jeg har altid været hestepige, ikke? Og jeg var barn og ung i Grønland, så det var fuldstændig utippet, at jeg skulle være hestepige. Hvordan er der vokset op sådan et sted her? Det er meget frit. Ja. Alle kender alle. Mange kender mange. Man har stor familie, man har tæt på.
Man er rigtig meget ude i naturen, både vinter og sommer. Man leger meget ude, man er meget ude i den friske luft. Og så er det jo sådan, at man kan se, at der er jo ikke fortov og hvide stiplede linjer og regler med far rundt over det hele. Mm. Ja, man skal aldrig bare stikke hovedet ned til en hund, men lige her små nogen kan man godt. Men den ender med at blive altså, en rigtig slædehund, den der, ikke? Jo. Får den så lov til at være valp og have den her menneskelige omgang, og så bliver den bagefter... Ja, altså, det er ikke altid tilfældet, men faktisk langt de fleste tilfælde, så går valpene frit der i den flok, de hører til. Så fedter de lidt rundt, og så er de lidt ved huset og sådan noget, ikke også? Men aldrig indenfor, aldrig sådan fodret der, det er sammen med flokken. Og så bliver den jo stille og roligt trænet til at være slædehund, og ser også de andre gøre det, ikke? Ja. Og bliver lænket derude og får det der... Men så ryger det der frie liv altså for den, ikke? Altså på den måde, at den bare går rundt nu. Jo, fordi så bliver det et arbejdsdyr. Netop. Altså, og en del af hele systemet, ikke? Ej, har du hikke? Hvorfor har du hikke? Hvorfor er du hikke? Det er det. Prøv lige at se de der ører. Ej, lille trold. Prøv lige at se. Ej, var den blød. Prøv lige at se kæmpe poter. Kan du se det? Ja, for søren. Det er en stor en. Den er kæmpestor. Altså, jeg behøver ikke mere. Hundevalp, heste, hold da kæft. Jamen, hvad vil du have? Jamen, er det sæl, det her? Vi er på brættet, og her kan man få lidt af hvert. Det er friskfanget i hvert fald. Altså brættet? Ja, det hedder det på dansk. Hvad, vi er da ikke på noget bræt? Jamen, nej, men jamen, det gjorde det jo i gamle dage. Så kom fangerne og fiskerne ind med det, de havde fanget, og så lagde de på et bræt, udskåret og klar, og så smart. Blev det solgt, så kunne man købe frisk kød. Men er det, er jeg ikke ret i, det er sæl? Det er sæl, du kan jo se i luften her. Ja, lige præcis. Og det er fra i dag. Hvem har fanget den der? Det var mig. Har du fanget den? Ja. Hvornår? I morges. Ja. Var du ude og fiske? Ja. Har du fanget den i net eller med en fiskestang? Med lang linje. Ja. Bag en båd? Ja. Og hvor godt. Hvad er det for en? Hvad er det for en? Det var havgat. Har du fanget mere? Nej, det var kun en. Ja, en. Har du fanget den der? Ja. Hvad er det for en, den der? Tætte fylde. Den er vildt flot. Jeg kommer lige herover på den her side, for så er bedre lys. Kæft, hvor er den flot. Må jeg lige se den på den anden side også? Hvordan har du fanget den? Med lang linje. Også med line? Ja. Jamen altså, du ved, det er jo sindssygt. Hvor stor bliver den? Den er ikke så stor. Nej, den er ikke så stor. Jeg har fanget stor. Ja. Den største, du har fanget, hvor stor er den? 2 meter? Lidt under. 1,80 meter cirka. Altså, hvis jeg skulle købe noget her i dag og lave mad for dig, så skulle det være med rensdyr i hjertet. Altså hjertet simpelthen? Altså, du har spist hjerter, ikke? Jo. Det er lækkert jo. Og rensdyr i hjertet. Og det kan du lave? Altså, jeg har... Det er faktisk ikke i... Altså, jeg har en veninde, der er rigtig god til at lave det. Jeg har ikke selv prøvet det før, men jeg er god til at lave mad, det ved du. Ja. Men vi kan det jo ikke i aften. Nej, det kan vi desværre ikke. Jeg kan ikke købe det der hjerte med, det vil være spild. Vi skal lave cirkus. Vi skal lave cirkus. Det er lige før, jeg næsten hellere vil lave et rensdyrhjerte til dig, men nej. Vi skal i cirkus og have det fedt.